I dag skal jeg snakke om spontane og traumatiske erindringer. Og det er ikke sådan, at det er det samme fænomen, men når jeg alligevel har valgt at kalde forelæsningen for spontane og traumatiske erindringer, så er det fordi, at sommetider kan spontane erindringer have en hel del at gøre med traumatiske oplevelser. Men det er noget, som jeg vil komme ind på i løbet af forelæsningen her. Spontane erindringer, det er et meget bredt begreb. Det er simpelthen erindringer, der dukker op af sig selv, uden man gør noget forsøg på at huske dem. Her er et eksempel på en spontan erindring fra en ung kvinde. Hun beskriver først den situation, som hun er i, når erindringen dukker op. Jeg stod ved busstoppestedet og ventede. Jeg tænkte på, at det var et lidt skummelt sted at stå alene. Der var en masse uhyggelige lyde fra fabrikken ved siden af. Bilerne kører forbi. En bil med meget skarpe lygter kommer kørende hen imod mig. Pludselig husker jeg min lillebrors 8 års fødselsdag for mere end 10 år siden. Han får en legetøjsrobot, som kan lyse med øjnene og gå selv. I kan se, hvordan den her erindring den kommer dukker op af sig selv. Formentlig, i hvert fald til en vis grad, udløst af synet af bilen med de skarpe lygter, som på samme måde som legetøjsrobotten kommer hen imod hende. Og det er et godt eksempel på sådan en spontan erindring. Som sagt, så er det centrale ved dem, det er, at de dukker op, uden at vi gør forsøg på at huske dem. Og derfor så står de i modsætning til det, vi kalder for viljestyrede erindringer. Det er erindringer, hvor vi målrettet og kontrolleret prøver på at genkalde os noget. For eksempel, at jeg ofte i forbindelse med problemløsning, hvor lagde jeg nøglerne hen? Men så suser man rundt og i sin hukommelse og prøver på at finde på mulige steder, man kan have lagt de der nøgler, og søger både sin hukommelse, måske også i omgivelserne. Det kan også være, at man ser et bekendt ansigt og spørger sig selv, hvor er det, jeg kender den her person fra? Og lige så snart man laver sådan en målrettet søgning, så er vi over i det, som hedder viljestyrede erindringer, og det er de spontane erindringers modsætning. Begge dele er et udtryk for det, eller kommer fra den del af hukommelsen, som vi kalder for selvbiografisk hukommelse. Og det er simpelthen evnen til at huske personlige oplevelser og mentalt genopleve dem i bevidstheden. Og selvbiografiske erindringer involverer derfor sansemæssige forestillingsbilleder, især visuelle detaljer, følelser osv., som man rekonstruerer i erindringen. Og som sagt, så kan selvbiografiske erindringer, kan altså både være viljestyrede og spontane. De spontane erindringer er ikke så ikke særligt, har ikke været så udforsket i psykologien. Det er faktisk ikke forkert at sige, at det er i vid udstrækning her på Aarhus Universitet, at vi har undersøgt spontane erindringer, sådan som de opstår i hverdagen. Og vi ved fra den forskning, og så også fra den forskning, som vores kolleger i udlandet har leveret i den samme sammenhæng, at spontane erindringer er hyppige i hverdagen. De er formentlig universelle, og dermed mener jeg, at alle, der har en intakt selvbiografisk hukommelse, de vil også have spontane selvbiografiske erindringer. Vores forskning tyder på, at de kommer fra det samme hukommelsessystem, som sagt, det samme hukommelsessystem som de viljestyrede erindringer, men de er udtryk for en mere primitiv, mere associationsdreven genkaldelsesform. Man kan populært sagt få spontane erindringer, mens man går rundt med hovedet under armen. Det er ikke noget, man behøver at tænke sig til og arbejde så hårdt for. De har nogle centrale funktioner for os i form af at hjælpe os med problemløsning, give os idéer og mange andre ting. Men de kan også have dysfunktionelle sideeffekter efter traumatiske oplevelser, og det vil jeg komme ind på senere i forelæsningen. Vores forskning har vist, at spontane erindringer indholdsmæssigt er lidt anderledes end de viljestyrede erindringer. Der er en tendens til, at spontane erindringer ofte omhandler mere specifikke episoder, altså helt konkrete hændelser, som man har haft eller har været ude for i sin fortid. Og de kommer også, sammenlignet med de viljestyrede erindringer, ofte med en større følelsesmæssig påvirkningskraft. Det kender
de fleste nok selv fra, hvis de har været ude for et tab for eksempel. Så er det ofte de spontane erindringer om den person, man har mistet, der trækker gulvtæppet væk under en følelsesmæssigt. Det er ofte der, man bliver virkelig følelsesmæssigt påvirket, når erindringerne dukker op af sig selv. Og det har sikkert at gøre med, at ved spontane erindringer, der har man ikke tid til at lave det, som psykologer kalder for emotionsregulering. Altså, at man går ind og laver en omfortolkning af tingene, som dysser følelserne ned. Det har man ikke rigtig mulighed for, når erindringerne kommer af sig selv, uden man er forberedt på det. Den måde, vi har undersøgt spontane erindringer på, en af måderne, det er ved hjælp af noget, vi kalder for en struktureret dagbog, hvor personerne, som deltager i undersøgelsen, går rundt og noterer spontane erindringer ned efter et fast sæt af spørgsmål og vurderingsskalaer, og det kan foregå enten med sådan nogle elektroniske dagbøger eller en papir- og blyantsversionen. Men pointen er, at man er nødt til at fange de spontane erindringer netop, når de dukker op, fordi det er med spontane erindringer lidt ligesom med drømme, at man glemmer dem meget hurtigt, efter man har haft dem. Så det er vigtigt for forskerne, at vi får noteret de her spontane erindringer ned umiddelbart, når de dukker op, og derfor så er folk nødt til at gøre det, lige når de får dem. Der er som sagt lavet efterhånden mange undersøgelser, og en af de ting, som de her undersøgelser viser, det er, at langt de fleste spontane erindringer, de udløses, eller de efterfølger et eller andet i omgivelserne, eller i den situation, som de opstår i, de har et eller andet til fælles med den situation, som de opstår i. Der er en eller anden form for ledetråd, en eller anden associationsforbindelse, som jeg viste i eksemplet med den unge kvinde, der stod og ventede på bussen. Der havde vi forlygterne, som mindede hende om robottens øjne. Og sådan er det generelt med spontane erindringer, at de opstår som resultat af en eller anden forbindelse til den situation, de opstår i. Det kan I se her, at langt de fleste, på tværs af de her undersøgelser, så har langt de fleste erindringer en eller anden identificerbar ledetråd i omgivelserne. Eller i, ikke kun i omgivelserne, men i den situation, som erindringen opstår i. Nu fik jeg sagt omgivelserne flere gange, og det er simpelthen fordi, at vores undersøgelser også har vist, at det overvejende, eller det, at det mest er ting i de ydre omgivelser, der udløser spontane erindringer, mere end det er indre forhold, altså tanker og følelser. Selvom man har også spontane erindringer selvfølgelig til tanker og følelser, så er det mere træk, for eksempel sansepåvirkninger fra de ydre omgivelser, der udløser erindringerne. Som igen eksemplet med billygterne jo også kunne illustrere. Og så er det også sådan, at spontane erindringer, de opstår hyppigst, når man laver noget, som ikke er særligt opmærksomhedskrævende. Det kan være, at man står og skræller kartofler, eller sidder og lytter til en forelæsning, som man måske keder sig ved, eller det kan være, at man cykler hjem fra arbejde eller er ude at løbe en tur. Ting, som ikke kræver særlig meget opmærksomhed, hvor sindet ligesom er frigivet til andre ting, der opstår typisk de spontane erindringer. Og det er jo med til, ja, som jeg sagde før, så er vores tankegang, at spontane erindringer ikke er særlig krævende, ikke særlig kognitivt krævende. Og de ting, som jeg viste jer med, at de var meget associationsstyret osv., det peger i den retning. Der er også studier af spontane og viljestyrede erindringer. Den hjerneaktivitet, der knytter sig til spontane og viljestyrede erindringer, som man har lavet ved at lægge folk ind i sådan en scanner som denne her, og målt, hvor i hjernen der er øget blodgennemstrømning, når man henholdsvis husker noget spontant eller husker noget viljestyret. Og for at gøre en lang historie kort, så vil jeg bare vise jer et enkelt billede fra sådan et studie, i øvrigt et studie, der blev udført her i Aarhus, ved Aarhus Universitet af Nicoline Hall og hendes kolleger. Og det studie, det viser, at når folk bliver bedt om viljemæssigt at huske nogle billeder, de har set før, så er der øget blodgennemstrømning her i den frontale del af cortex, sammenlignet med, hvis materialet dukker op af sig selv. Og den del, hvor I ser den her plet, den her øgede blodgennemstrømning, det er et område i hjernen, som er forbundet med strategisk, som man ved er forbundet med strategisk søgning, sådan problemløsende adfærd. Så
Det understøtter jo, at det er sværere kognitivt set, eller intellektuelt set, sværere at få fat i de viljestyrede erindringer end de spontane. Det kræver, som jeg sagde før, så kan man få spontane erindringer, mens man går rundt med hovedet under armen. Men det er jo let at sige, men samtidig må man så spørge, hvad er det så, deres opdukken egentlig afhænger af? Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre, at der pludselig opstår sådan noget i bevidstheden? Og der er to forhold, som jeg mener er medbestemmende for, hvorvidt der opstår spontane erindringer. Og det ene forhold, det er, hvor godt ledetråden, altså hvor godt associationsforbindelsen, matcher en erindring. Og det andet forhold, det er erindringens egen styrke. Det, man også kalder for erindringens tilgængelighed. Lægger man de to ting sammen, hvor de samspiller nemlig med hinanden, så får man en regel, som kan formuleres sådan her, at en svag erindring kan dukke op, hvis ledetråden er stærk. Og det skal jeg nok fortælle noget mere om, hvad jeg mener med det. Og omvendt kan en stærk erindring dukke op, selv ved en svag ledetråd. Lad mig prøve at give nogle eksempler. En svag erindring kan dukke op, hvis ledetråden er stærk. Hvad er en stærk ledetråd så? Ja, en stærk ledetråd, det er en ledetråd, som kun matcher én bestemt erindring. Hvis man kun har fået blåbærvin én gang i sit liv, og så smager den her eksotiske drik en anden gang, nogle år efter, ja, så er det højst sandsynligt sådan, at smagen af blåbærvinen anden gang vil udløse erindringen om første gang, man fik den her drik. Fordi der ganske enkelt ikke er nogen konkurrence. Det er den eneste match, der er til den ledetråd. Vi kan også eksemplificere det lidt med nogle billeder. Jeg forestiller jer, at man kommer fra et fremmed land og får sådan en lækker tærte her med blåbær og så videre på. Og nyder den, og man er på ferie i Danmark måske. Og så går der nogle dage, og så får man endnu en blåbærret. Og så er det højst sandsynligt sådan, fordi man kun har fået blåbær de her to gange i sit liv, at den anden gang vil udløse erindringen om den første gang. Så det er en stærk ledetråd. En stærk ledetråd matcher kun én erindring. De stærke ledetråde, det var noget, som den franske forfatter Marcel Proust behandlede meget, tror jeg godt, man kan sige, i sit meget store selvbiografiske værk På sporet efter den tabte tid, hvor han lovpriser spontane erindringer og også giver flere eksempler på det fra sig selv. Han skriver et sted i det meget store værk, skriver han, det er til ingen nytte, at vi prøver at mane fortiden frem. Alle vores intelligens anstrengelser er forgæves, den er skjult et sted uden for dens område, altså uden for intelligensens område, hvortil den ikke kan række i en eller anden materiel genstand, i den fornemmelse, denne genstand ville give os, men hvor ved vi ikke. Så det beror på en tilfældighed, om vi på et eller andet tidspunkt kommer forbi sådan en stærk ledetråd, der kan aktivere en erindring, siger han. Og han har så ikke ret meget til overs for de viljestyrede erindringer, fordi han mener, at det er sådan, der får man bare den samme historie hele tiden. Men det forhold, at en stærk ledetråd kan udløse selv svage erindringer, det kan man udnytte. Og det udnytter man blandt andet i erindringsformidling med demente. Der foregår blandt andet en spændende erindringsformidling i den gamle by her i Aarhus, hvor ældre med demens bliver inviteret ned i en gammeldags stue i den gamle by, hvor de sidder og hygger sig. I kan se, der er en petroleumslampe, og der er gammeldags møbler. Der er ild i kakkelovnen. De får pandekager, der er bagt på et komfur i et tilstødende rum, som er med et gammeldags komfur med ildsted. Og så sidder de der og hygger sig, samtidig så får de vaniljekrans i stedet, for de smager også, kan jeg sige, fantastisk godt. Og så sidder de der og hygger sig, og så ser de også nogle genstande, nogle gamle genstande, der bliver sendt rundt, og som kan give anledning til samtale. Og så kan der samtidig ske det, at der pludselig er en af de ældre med demens, der får en stærk ledetråd i hånden, og pludselig bliver i stand til at huske noget, som har været gemt væk i mange, mange år. Det er et eksempel på det, man kan udrette med sådan en stærk ledetråd. Og det er selvfølgelig tilfældigt, om sådan et mirakel, om jeg så må sige, opstår. Den anden side af sagen, det er, at en stærk erindring kan dukke op, selv hvis ledetråden er svag. Og nu kommer vi så ind på noget af det,
med traumatiske erindringer. Fordi en stærk erindring, det er en erindring med rigtig mange detaljer og med forbindelser til mange andre tanker og erindringer. Og hvis der er noget, der kan skabe stærke erindringer, så er det følelsesmæssig aktivering. Hvis vi bliver følelsesmæssigt aktiveret, så skabes der typisk meget, meget stærke erindringer om den situation, vi var i, som skabte den følelsesmæssige aktivering. Og det kan selvfølgelig både være positive følelser og negative følelser. Men lad os prøve at se på, en stærk erindring, der opstår ud fra negative følelser. Det her det er et uddrag af en erindringsbeskrivelse fra en dansk soldat, som er kommet hjem fra Afghanistan, og han beskriver en erindring dernedefra, som han siger er den mest negative erindring, han har fra sin fra udsendelsen i Afghanistan. Under en normal patrulje rammer vi en vejsidebombe. Vi er en af flere køretøjer, hvor jeg kører som en af dem, og hvor det er den sidste, der bliver ramt. Alle på bilen dør, selvom vi yder den hjælp, der kan gives i sådan et uheld. Det var nogle rigtig gode venner, der omkom den dag, så det har sat mange tanker i gang. Det, man tænkte mest på, var, at man selv havde kørt over det sted få sekunder før bomben sprang, men også ens familie var meget i tankerne efterfølgende. Der kan I se, hvordan han selv betoner alt det, han kommer til at tænke på, alt det, der foregår i hans bevidsthed i forbindelse med den meget stærke følelsesmæssige situation. Så her har vi en erindring, der skaber rigtig mange forbindelser til alt muligt andet, og dermed så bliver dens tilgængelighed øget. Den bliver en meget stærk erindring. Og en stærk erindring kan dukke op til selv svage ledetråde, det vil sige, alt muligt kan faktisk i princippet aktivere en stærk erindring. Det kan være støvler, det kan være babyen, det kan være alt muligt, der efterfølgende kan gå ind og være ledetråd til sådan en stærk erindring. Og det betyder, at personen kan blive hjemsøgt af erindringen, at den kan blive ved med at dukke op igen og igen og igen. Og så er vi over, hvis det sker, så er vi over i noget, der minder om det, man kalder for posttraumatic stress disorder på engelsk eller på dansk, posttraumatisk belastningsreaktion. Der er også mange, der bare kalder det for PTSD. Og det er simpelthen den forstyrrelse, der kan opstå, hvis man har været ude for en traumatisk oplevelse. Det er ikke sikkert, at det sker. Det er ikke sikkert, at man udvikler den her lidelse, men den kan opstå. Og noget af det, som kendetegner PTSD, det er, at man skal have gentagende, invaderende og belastende erindringer om begivenheden, såsom forestillingsbilleder, tanker og perception, og det er bare et andet ord for ting, man opfatter, eller synsindtryk. Gentagende belastende drømme om begivenheden og en pludselig oplevelse af eller ageren, som om den traumatiske begivenhed gentog sig i nuet. Og alt det har at gøre med erindringer, der gentager sig i bevidstheden. Så en måde at forklare de her genoplevelsessymptomer på, det er simpelthen, at der udvikler sig en meget stærk erindring om oplevelsen, som derfor bliver ved med at komme anstigende i bevidstheden, og den ledsages så af alt muligt følelsesmæssigt ubehag. Mere sådan uddybet for at have posttraumatisk belastningsreaktion eller PTSD, ja, så skal man have været ude for en traumatisk oplevelse, som sagt, kendetegnet ved, den har været meget alvorlig, man har haft nogle stærke følelsesmæssige reaktioner på den. Og så skal man have de her genoplevelsessymptomer, som jeg har beskrevet. Og netop når man har sådan nogle genoplevelsessymptomer, så er det meget naturligt, at man prøver på at undgå ledetråde til erindringen. Så genoplevelsessymptomerne, de ledsages af sådan en undgåelsesadfærd. Og der jo er rigtig mange ledetråde, der kan aktivere en stærk erindring, ja, så kan det faktisk betyde, at man kommer til at skulle undgå rigtig, rigtig mange ting, og i værste fald kan det betyde, at man isolerer sig mere og mere og mere fra omgivelserne. Tilstanden er også kendetegnet ved sådan en øget arousal, som psykologerne kalder det, altså en øget anspændthed, en øget aktiveringstilstand, som gør, at man farer lettere sammen, at man ikke kan koncentrere sig, har svært ved at sove om natten og så videre. Ja, men som sagt, spontan erindringens opdukken afhænger af de her to ting. Hvor godt en ledetråd matcher en erindring. Matcher den kun én erindring, så er det en enormt stærk ledetråd. Og på den anden side afhænger spontan erindring også af erindringens egen styrke. Har man en meget stærk erindring,
så har den en stor sandsynlighed for at dukke op spontant. Og for sådan at sammenfatte det, så kan man sige altså igen, at en svag erindring kan dukke op, hvis ledetråden er stærk, og en stærk erindring kan dukke op selv ved en svag ledetråd. Og på den måde, så kan erindringer blive til spontane erindringer, både være en velsignelse, som vi så med erindringsformidling med demente, og en forbandelse, som vi så med i dem, der lider af posttraumatisk belastningsreaktion.